Men først skal vi lige have en lille elektronisk annonce. Mit navn er Odin Sørensen. Jeg er 31 år. Jeg er 165 cm høj. Bor i København. Jeg arbejder som computernørd hos en internetudbyder her i København. Jeg bor egentlig mest i København for at være tæt på mit arbejde, men det er min drøm at flytte ud til landlige omgivelser på lidt længere sigt. Jeg er en flink og rar fyr. Jeg er god til at lytte, jeg er god til at diskutere. Det kan godt være, at vi er nødt til at være enige om at være uenige. Jeg kan være lidt stilfærdig af natur, men det er bare indtil man lærer mig at kende. Du skal ikke gå for meget op i dit udseende. Du må meget gerne være en sportig type. Du skal bare ikke regne med, at jeg er det. Du skal være ikke-ryger. Du skal være trofast. Du er en stabil pige med begge ben på jorden og ben i næsen og alt det der. Du skal være parat til at stifte familie, fordi det er jeg.